jeg både her og der sætter handling bag ord, når det handler om at forsvare de rettigheder og de lovgivninger, som er på plads rigtig mange steder. Sådan, så vi får ens vilkår for alle. Vi vil have, at det ikke er sådan, at vores virksomheder her bliver statsstøttet, subsidieret for skatterabatter, mens familiedrevne landbrug i Afrika skal slås med store skatter og ikke så let adgang til myndigheder. Og så er det katalog givet videre. Tak fordi du kom, Helle Graunborg. Velbekomme. Forkvinde for Mellemfolkelig Samvirke fortalte om problemerne ved at investere i Afrika. Vi skal tilbage til det europæiske kontinent. Tyrkiet skal betale godt 700 millioner kroner i erstatning til Cypern for invasionen af den nordlige del af øen i 1974. Det fastslog den europæiske menneskerettighedsdomstol i Strasbourg i en historisk dom her den 10. maj. Historisk fordi der er tale om det første Tyrkiet har med det samme afvist dommen, men Cypern skaber den store optimisme, ikke fordi man umiddelbart forventer at se nogle af pengene, men fordi dommen kan være et varsel om, at den 40 år lange konflikt på øen står foran en Cypern og blandt andet talt med den tidligere justitsminister, der nu er advokat, Kypros Kyssos Tounis. Let me quote from one of the concurring judgments saying that the Cyprus against Turkey justice action case is the most important contribution to peace in Europe in the history of Europe. Dommen er et af de vigtigste bidrag til fred i Europa i rettens historie. Kypros Christostomides kan ikke holde op med at smile. Han er tidligere justitsminister og ejer nu Cyperns største advokatforretning. Han er mere end tilfreds med dommen over Tyrkiet, der giver kyprioterne, græskyprioterne, oprejsning og kompensation. I slutningen af 1980'erne rejste Christostomides.